Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af The Journeyman. Valget er nu taget. Vi har fundet en ny klub. Og måske nogen har set kommentarsporet. Det var lidt sådan Frølunder eller Mjølby. Men det ender altså med Mjølby. Og det vil bare gå i gang. Og så må vi se, hvad vi... Vi får en 5 måneders kontrakt. Så må vi se, hvordan det ender. Vi kommer til at skal kæmpe rigtig, rigtig meget. Lad os starte med at se truppen. Der er lidt... Ja, hvad er der? Der er egentlig ikke så meget. Jeg har lidt på fornemmelsen, at vi skal køre noget... Jamen lad os lige se, hvem har vi som bedste spiller? Vi har Adam Samuelsson. Angriber. Han spiller bedst som angriber. Ikke rigtig god afslutning. Han måske sådan lidt står som target man. Se, han har de bedste tal. Midtbandspiller Jakob Samuelsson. Giv videre de to brødre. Det er de. Adam og Samuel, det er to bedste spillere i klubben, de er brødre. God målmand. En offensiv venstrekant. God midtbane mere. God forsvarer. Som er skadet. I lang tid, selvfølgelig. Væk med dig. Så. Der er lidt, altså backs har vi også lidt. Højre. Ja, jeg vil umiddelbart vurdere til, at vi skal køre noget... Ja, noget 4-4-2 af en eller anden, måske en lidt offensiv. Ham der, han er alt for... Han er ikke særlig god. Væk med ham. Højkant, venstre og... 16 år, ja. Hvad har vi her? Der er en ung midtbanespiller, 18 år. Rykker vi op. Godt. Så nu skal vi lave taktikken. Jeg tror bare, det skal være sådan et lidt mere direkte spil. Jeg tror, det bliver en ganske almindelig 4-4-2. Med nogle offensive kanter. Til at starte med. Jeg prøver lige at sætte en taktik. For lige at se. Hvad har vi at arbejde med? Venstre bak. Midtbane, højre midtbane, højre kant, central midtbane, central midtbane, venstre kant, eller venstre vinge, angriber, og angriber. Okay, Ibrahim Bergovic, eller din Ibrahim, okay, ja. Jeg tror godt, jeg kan prøve at gå ud på transfermarkedet for at finde nogle nye spillere. Så højre bak, han er 17 uden kontrakt. Vi har en venstre bak, som er 17 eller 15 uden. For pokker, de er vel fungen. 16 og angriber. Midtbands forsvarsspiller på 15. Okay. Det tyder lidt ud i truppen. Vi skal ud og finde nogle spillere. Vi skal ud og finde noget... Ja. Vi ligger om 13 i ligaen. Og næste kamp, det er om 21 dage. Det vil sige, vi har noget tid at løbe på i forhold til transfers. Det, jeg skal hente, det er en central forsvarsspiller. En højre og venstre bak. Vi skal hente den angriber. Det tænker jeg... Og ham her er langt siden skadet. 5-6 måneder, super. Det er resten af sæsonen. Væk med dig. Så højre og venstre bak. Central forsvarsspiller. Måske. Vi har godt nok 4. Det kan lade sig gøre. Midtbanespiller, angriber. Det er lidt hele paletten, vi skal have hentet til, kan jeg se. Og hvad har vi i økonomi? 11.000 kroner på balancen. Vi har ikke noget transferbudget. Vi har en lille smule, vi kan bruge på lønninger.
Så jeg tænker umiddelbart, at vi skal ud og lege nogle spillere. Der er nok ikke nogen grund til at smide alt for mange penge efter spillere nu. I og med, at vi ikke har noget som helst. Hvem personale har vi noget? Og vi har en talentspejder. Vi har også en træner, og det er fint. Så der er lidt arbejde med. Ja. Jeg vil prøve nu at finde nogle spillere, vi kan hente ind. Og så håber jeg, at vi kan være klar til første kamp her lige om lidt. Det bliver en udfordring. Det kan jeg lige godt sige. Men vi skal hente nogle spillere. Det er det vigtigste. Jeg kigger efter spillere. Vi skal jo lige huske en ting. Nu har jeg hentet en spiller og sådan noget. Det kommer vi tilbage til. Men vi glemmer faktisk en ting. Vi plejer altid lige at se på, hvor er det egentlig henne, vi er i verden lige nu. Vi er i Mjølby, der ligger her. I jamen, det godt centrale del af Sverige, kan vi så godt sige. Jeg ved ikke, hvad region det hedder. Småland? Nej, det ved jeg ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder. Men vi ligger tæt på Linköping, Norrköping og lidt godt stykke uden for Stockholm. Og Jönköping er hernede. Så vi ligger sådan her. En lille by. 12.000 indbyggere. Så det er jo faktisk ganske fornuftigt. Jeg skal simpelthen finde stadion. Mjølby Stadion. Den var der. Nej, det er station. Vi prøver lige igen. Stadion. Der. Stadion er Mjølby, Sverige. Det må være den der. Lad os lige få et bedre look. Det ligner, det skal være noget. Ja, det vi altid havde sådan noget. Der er for noget tennisklub her. Og herinde har vi vores fine stadion. Der er en tribune. Bygget meget sådan typisk svensk stil med i træbeklædning. Det er lige sådan en svensk ødegård. Selvfølgelig gør det. Selvfølgelig skal det ligne det. Det kan det ikke være anderledes. Og det er alle spillerne, der er med ind til træning på scooter. Det er selvfølgelig mig, cheftræneren, der er med ind der. Og assistenten er. Nej. Viofagsvanken. Det tror jeg faktisk også, stadion hedder. Nu gik det lidt amok her. Nu er endda et boligområde, det var ikke meningen. Ud. Så stadion. Ser således ud. Kan vi komme tættere på? Det kan vi ikke. Viofolkavallen. Med løbebaner, hele pivetøj omkring. Lille tribune ser det ud til at være. Lidt klædt i typisk træ. Mjølby er i fodboldklub, midlertidigt lukket. Spændende. Har vi nogle billeder? Ja, jeg har også set, der er lidt billeder fra stadion her. Det ser ud til, at der er en tribune. Fedt. Nå, vi skal tilbage til spillet. Og nu udlægger det fuldstændig. Nej. Just a second. Og vi klarer igen. Godt. Vi skal spille vores første kamp om lidt, men inden da, der vil jeg lige gennemgå, hvem jeg er. Jeg har hentet en del spillere. Og det er bare blevet altså, fuldstændig light. Altså, revet alt, hvad jeg kunne finde. Adam Riesel, en svensk venstre bak. Hente Torby. God taklinger, god markering. Indlæg ikke så god. Koncentration meget god. Fornuftig talent. Så er der Anton Børjesson. Han er sådan lidt. En hende som højre bak. Og spiller midtbane. Ikke den bedste spiller. Siger Sultan. Venstre bak. Også en ung spiller. 21 år. Har god potentiale. Så er der Omar Kahatap. Svensker. Leger det i Torns. Kan ikke rigtig afslutte. Kan ikke rigtig så meget. Okay fysik. Det er godt som præsten angriber i hvert fald. Så er der ham her. Arton Podrimit.
Prodrim Karjoku, tror jeg han hedder. Han hedder Arton. Arton er højre bak og højre fløjspiller. God, udmærket acceleration og adresshed og hurtighed. Det er fedt. Så er der Tobi Kerimo. Syrisk spiller. Central midtbanespiller. Han blev reserve. Meget reserve. Så nu har jeg i hvert fald fået udbygget truppen en lille smule, så vi har lidt at spille ud af. Dem vi skal med nu, hvad hedder de? Rocksvets IF. De er lige over os. De ligger nummer 11. Og det er faktisk jævn godt, hvis vi kan slå dem. Lad os sige sådan. Ej, jeg tænker, jeg vil selv udtage truppen. Lad os få en trupudtagelse her. Ja, lad os se. Alex Lundqvist, klart den bedste. Højre bak. Jan Ernstrøm. Oscar Yilmaz. Masola. Fedt navn. Så har vi venstre kant. Så blev det Riesel. Så er det Kingo. Samuelsson. Det bliver så bare det bedste. Nu skal jeg jo ligesom... Først kan man spille med, hvis vi tager bare det, der blev anbefalet som det bedste. Måske ikke helt lamme højre bakken. Så vi derovre. Jeg skal finde en ny venstre kant. Ja, det er så et dem, hvor vi måske er lidt presset, kan jeg se. Det er godt, at jeg skulle ud og finde det der venstre kant. Så har man King Gogo, han kunne blive op som angriber. Ja, det ved jeg ikke. Åh, det kan godt være, at vi skal have en venstre kant. Det kan jeg ikke udelukke, at det bliver aktuelt. Ja, vi prøver. Vi prøver bare. Det er lidt spændende at se, om vi kan komme godt i gang. Jeg håber det. Det bliver sindssygt vigtigt, hvis vi kan få den her sejr. Vi skal bare... De har jo ikke vundet... Jeg ved ikke, om de har vundet en kamp i den her sæson. Det tror jeg næsten ikke, at de har. Men det er på ingen anden tag, simpelthen godt blive i tvivl. Jo, to kampe har de vundet. Rocksvets... Hvad stod der? Det stod 0-0 sidste kamp i spillet. Nå, så har vi måske muligheden. Det kunne faktisk meget vel være. Der er ikke en for bare at klæde på. Det kan jo kun, det kan kun overraske jo. Ja. Lad os prøve. Seks spillere i truppen skal have nummer, det er fint. Det betyder ikke så meget lige nu. Nu skal vi bare ud og vinde. Det er sgu det vigtigste lige nu. Ja, vi tror ikke ret. Nu kommer jeg til. Nu skal vi simpelthen have noget gejst ind i de her spillere. Der er min, der virker mod til, at jeg blev tilfreds. Super. Det var ikke mange. Hvad skal vi se? Jeg skal ikke højt op. Tag lidt hurtigere. Okay. Vi er i blot. Ja. Det starter stille og roligt. Hjørnespark. Kom så. Vi er stadig blot, skal jeg huske på. Det er fordi vi er blå og gule. Vi er blå. Husk det. Det var lige ved at gå galt det der. Opmunder, kom så. Sådan der. Adam Riesel. Adam Riesel, sådan der. Ikke nogen betydning, bare det tabellen ser ud til. Jo, vi fik 12 point. Nu er vi af point med nummer 12. Men kom bagud.
Ja, jamen, det skal bygge på, jo. Det er godt nok. Det skal også bare nogle målscorer. Ej, jeg synes, det er fint. Ganske fint. Nu skal vi bygge noget, noget selvtillid ind i de her spillere her. Det er det vigtigste lige nu. Formen, den ser også okay ud. Okay, jeg har et problem her. Jeg kan ikke se den hernede. Det er et problem. Sådan der. Ja. Ja. Sker ikke så meget. Kan du rose dem lidt? Åh nej, det skulle ikke godt, når scoret er garanteret. Ja, selvfølgelig gør det, ja. Lige det, man roser en spiller, så scoret det. Det er så typisk. Nu skal vi til at passe på her, kan jeg mærke. Skifter Artonen. Morten Andersen. Prøver vi. Og til ske. Jeg ved ikke, hvad han hedder. Okay, nu kollapser det fuldstændig. Bum, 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 bum. Jeg kan godt skille dem ud lidt. Nu skal de sgu have noget at vide. Okay, vi er et meget dårligt hold. Vi er et meget dårligt hold. Så løber jeg straffe. Okay. Jamen, så er vi ligesom i gang. Oh my god. Nej, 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 nej. Jeg laver en offensiv nu. Kom så. Kom så, kom så. Nå, fik der et hjørne, det var altså noget. Kom så, kom så. Hjælp lidt, der går en lidt mere offensiv tilgang, synes jeg. Kom så. Oh. Ja. Bagud 3 i den første kamp. Mod nogle af dem, vi skal kæmpe imod og få rykket ned. Det lover ikke godt. Nej, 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 nej. Så har vi ligesom fundet ud af, hvad niveauet er her. Niveauet er meget lavt. Ja. Okay. Jamen, ja. Ja, det var ikke godt. Det var det ikke. Nå, hvad gør vi? Hvad gør vi? Hvad gør vi? Hvad gør vi? Rigsland scorer, det er jo altid noget. Men vi skal se på noget taktik. Det duer ikke der. Det kunne jeg godt se. Det fungerer med den her offensive tilgang. Der er også noget af det her forsvar, der ikke fungerer. Det skal altså bare være almindeligt centralt. Tror jeg, vi skal have en skarp ret af stedet for. Og så skal vi have en dybde liggende. Jeg tror, vi laver lidt om i det her. Fordi det her, det var ikke... det var bestemt ikke godt. Jeg tror, vi skal have en defensiv tilgang over i venstre siden.
Så vi bedre dækker den der. Vi prøver det her næste gang, og så ser vi, om ikke det giver bare et point. Det må være mål. Det må simpelthen bare være for et point. Nå, jeg vil sige tak for nu, og tusind tak, fordi I ser med. Det var mega godt, og tak fordi alle de kommentarer, I gav til den første video. Håber, I vil like og så videre på den her også, og ja. Og alle, der følger med, selvfølgelig, må gerne give en hilsen. Jeg vil sige tak for nu. Kan det godt. Hej.